Jeg er i gang med at sætte min Arrow 3-1 udstødning på igen. Nu skal den sælges, min fine street triple. Ja, så er der plads til en ny måske. En ny et eller andet. Men det ved jeg aldrig. Det sker jo nogle gange, at man forelsker sig i en ny motorcykel. Ja, men det var bare lige for at give en lille update herinde fra min lille garage. Et lille værksted.